Bismillahirrahmanirrahim. I dag den 26. i 1. 2013. Vi har med kvinder de fleste af Jahannams beboere. Inna alhamdulillah, nahmadahu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد نبينا الكريم وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام وخير الحديث حديث رسوله الكريم محمد صلوات ربي وسلامه عليه. يقول عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وهو على كل شيء قدير. أما بعد. Sidste gang der har vi nævnt, hvorfor de fleste af Jahannams beboere kvinder, på basis af en hadith af Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og så har vi hævdet med at komme med nogle påstand, og så skal vi per definition bekræfte disse påstand, som vi kommer med. Og vi kommer med den der illustration, at den første, som kan være skylden i, at en kvinde kan havne i Jahannam, er, at hun ikke adlyder sin mand. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala har givet manden en høj status over for kvinden. Og det er derfor, når en kvinde hun ikke adlyder sin mand, så vil hun få en straf. Og det er derfor siger alaihi salatu wassalam, el hadith som Ibn Umar siger marfu'an til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hvor han siger: Ithnan la tujawaz salatuhuma ru'usahuma. Der er to slagsen, hvor deres salat vil ikke være acceptabel. Abdun abiqun min mawalih hatta yarji' ilayhim. En slave, som stikker af fra sin ejer, til han vender tilbage. وَمْرَأَةٌ عَصَتْ زَوْجَهَا حَتَّى تَرْجِعْ. Og en kvinde, som ikke adlyder sin mand, til hun vender tilbage til sandfærdig, til hun vender tilbage til sin egen forstand, til fornuften. Desværre, vi lever i en tid, hvor befolkningen har ændret en del af deres handlinger. Vi lever i en tid, hvor befolkningen har lært en del af, hvordan Vesten er. Så det er derfor, hvor de siger, vi gider ikke adlyde nogen som helst. Vi skal adlyde os selv. Der skal være ligestilling mellem en mand og en kvinde. En mand, han skal ikke vurdere og bestemme over mig. Jeg skal have ret til at bestemme. Jeg skal have ret til at afgøre. Jeg skal have ret til at gøre, som det passer mig. Der er ikke nogen, der skal lænke mig eller sætte mig i bås. Men Sharia har ret, fordi Allah subhanahu wa ta'ala har bestemt. Det er Allah, som er skaberen over dig. Det er Allah, der har skabt dig. Og det er Allah subhanahu wa ta'ala, der afgør, hvordan dit liv skal være. Og når du er en slave af Allah, så skal du rette dig efter, hvad Allah subhanahu wa ta'ala siger, og hvad Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger. Og det derfor siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam en anden beretning, som er i Ibn Majah: وَمْرَأَةٌ بَاتَتْ وَزَوْجُهَا عَلَيْهَا صَاخِطٌ. Og en kvinde, hvor hun sover, og mens hun sover, hendes mand, han er fred på hende. Sakhit, fred. Og det man kan sige, når en mand han sover, og han er fred på sin kone, og så vil hendes salat ikke blive acceptabel. Hun beder, og hun laver sine handlinger, men disse handlinger, de står standby.
Det vil ikke være acceptabelt, til manden tilgiver hende, eller til manden accepterer hende. Ellers vil hendes salat ikke blive opløftet. Og det er derfor, jeg vil sige, hvad er vigtigt efter tawhid? Hvad er vigtigt efter tawhid og salat? Og kære søster, prøv at se, når din salat vil ikke blive løftet op som accept for din handling, hvor din mand, han er fred på dig, så skal du se, der er noget galt. Og plus, det er også noget stort. Og desværre, der er nogle mennesker, de tror, at adlydelse er mand, og ibadah, tilbedelse til Allah, er to forskellige. Det er sådan der, at der er mange mennesker, som har forskellige tankegang, hvor folk tror, at deres forstand, at ibadah, tilbedelse er noget, og adlydelse er mand noget andet. Men i denne illustration af hadith, hvor Muhammad sallallahu alaihi wasallam fortæller, at slaven, som stikker af fra sin mand, din ibadah, det vil stå standby til du vender tilbage. Og kvinden, din ibadah, det vil ikke være acceptabel, hvor Allah vil ikke tage imod det, til du vender tilbage til din mand. Og din mand accepterer dig og tilgiver dig for dine handlinger. Og det er derfor, hvor Ibn Umar radiyallahu anhu arda, han sagde, qala Rasulullah, så sagde Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkur li zawjiha wa hiya la tastaghni an. Allah vil ikke kigge på en kvinde, som ikke takker sin mand for de handlinger, som han har gjort for hende, hvor hun kan se, hun kan ikke undvære ham. Tit og ofte er det sådan der, hvor vi mennesker er utaknemmelige. Vi lever i det, man kalder utaknemmelighedsfænomen. Vi gider ikke takke nogen som helst for noget som helst. Vi vil hellere være nogle folk, som er utaknemmelige. Og det der er kommet af Vesten. Vi har lært en del af Vesten, hvor enhver person, han skal passe sig selv. Du passer dit, jeg passer mit. Der er ingen grund til, at vi skal takke hinanden for noget. Hvis vi gør nogle ting for hinanden, så gør vi de her ting ren basis af, hvad du kan og hvad jeg kan. Hvad jeg vil og hvad du vil. Personlige guder, det er det, der tæller. Men i islam, der ligger tingene anderledes. Hvor Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt til os, at når en kvinde, hun er utaknemmelig over for sin mand, så vil Allah ikke kigge på hende. Allah siger i Koran, وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Det er den dag, hvor menneskene kommer til at kigge på deres herre, Allah den almægtige. Den dag i Jannah, hvor om fredagen folk samler, og de samler sig i den sted, der hedder Suq, og så vil Allah løfte sit slør, og så vil befolkningen få den ære, Jannahs beboere, til at kigge på deres Rabb, på deres skaber. Og så siger Allah her, så siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam her, det er den dag, hvor Allah vil ikke kigge på hende. Det er noget stort. Det er noget stort, når Allah vil ikke kigge på sin slave, eller slavinde, fordi hun ikke har været taknemmelig over for sin mand.
desværre. Og så bliver hun forkastet væk. Så bliver hun forkastet væk af Allah subhanahu wa ta'ala. Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, som han siger i Majmu' al-Fatawa: وَلَيْسَ عَلَى الْمَرْأَةِ بَعْدَ حَقِّ اللَّهِ وَرَسُولِهِ أَوْجَبْ مِنْ حَقِّ الزَّوْجِ. Der er ingen efter Allah og hans profet, efter Allah og hans profet, der ligger ikke nogen andre rettigheder, som er forpligtende for en kvinde, andet at hun skal adlyde sin mand. Allahu Akbar. Hverken forældre, hverken familie, hverken nogen som helst, ingen. Manden, han skal ligge i toplisten. Hvis manden, han falder ned, så er hun syndig. Det er det, der er problemet mellem os og modernisterne. Modernisterne leger med ord, fordi de mixer mellem din og den vestlige tankegang. De vil gerne gøre din til at være light, til at være en form for mix mellem den vestlige orientering, hvordan de kigger på, hvordan de kigger på kvinden og manden. Giv et eksempel: ligestilling. Du som en mand og du som en kvinde, dig og kvinden, I skal være lige om tingene. Vi må slet ikke som modernister adskille jer fra hinanden. Hvorfor? Fordi hvis jeg som modernist går hen og begynder at adskille dig fra ligestillingsberetning, så begynder jeg at være fundamentalist, og så vil de stemple bagefter. Så jeg er nødt til at redde mig selv. Og det er derfor modernisterne hele tiden er på banen. Modernisterne er hele tiden på banen. Hvilken bane er modernisterne i? Det er på banen for at redde kvinden, og lægge kvinden til at være overlegen af manden. Allah siger i Koran: وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهُنَّ دَرَجَةً. Allah har opløftet manden en takt over kvinden. Så hvad er det? Hvem er det i over? Selvfølgelig er det taqwa, der afgør. Men Allah har givet manden noget mere. Så kan du ikke fjerne det fra ham. Så begynder du at modarbejde det, der ligger i Koran, og det, der ligger i Sunnah. Allah siger i Koran: الرجال قوامون على النساء. Mændene har magt og styrke og overlegen over kvinden. Så hvordan kan du komme ind og begynde at fjerne den her titel? Er det fordi du skal gøre kuffar tilfreds? Eller er det fordi du skal gøre Allah subhanahu wa ta'ala tilfreds? Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, han sagde i hadith sahih: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Når en mand han kalder sin kone til sin seng, og hun benægter. Når en mand siger til sin kone: jeg vil gerne være sammen med dig, og hun benægter, hun er ikke en gyldig grund, og jeg skal nok nævne de gyldige grund. فبات غضبان عليها, og han sover, hvor han er fred på hende. لعنتها الملائكة, så vil englene forbande hende. حتى تصبح, så vil malaika stå og forbande hende til hun står op. Allah subhanahu wa ta'ala, han giver til et hvert individ i den her liv sine rettigheder. Du som en mand, du skal være retfærdig, og du som en kvinde, du skal også være retfærdig. Hvis begge to ikke dyrker retfærdighed over hinanden, så bortfalder de hele, og så kollapser samfundet ned. Kig rundt omkring i Europa.
Kig rundt omkring i Europa, hvor kvinderne de klager, hvor de siger, at vi mangler en mand. Kig rundt omkring, hvor kvinderne siger, efter de har nået et vis alder, så sagde de, bare vi blev gift, bare vi havde en mand, bare vi havde en, vi kan tilknytte os til. De spillede smarte i deres ungdom, men lige så snart de når en vis alder, så kan de se, at det her familieliv, det har en betydning. Det er ikke for sjov. Det er ikke for sjov. Allah subhanahu wa ta'ala, han kalder os til zawaj. Han kalder os til, at vi skal forene os. Han kalder os til, at vi skal være sammen som en familie, hvor to individer de samles, og så Allahs rahma vil være for den, og Allah vil forene deres hjerter, og så vil barmhjertighed være i deres familie. Men det kræver hvad? Det kræver en ting: gudfrygthed. Hvis de begge to frygter Allah, så skal du se, hvordan deres hjem vil være. Men når de folk ikke engang frygter Allah, hverken manden eller kvinden, og jeg giver eksempler. Hende der kvinde, når hun skal giftes, så vil hun have bryllup, og det skal være på Shine Star, og så vil hun have den der kjole, der koster 10.000, og så vil hun have guld, hvor man kan se, hun kommer til at ligne en kamel. Og hun vil have det ene og den anden. Og ham, den stakkels unge mand på 23-24 år, han er lige måske kommet ud af skolen, eller han er på skolen, han begynder at låne fra højre og venstre. Du kigger på hans ansigt, han ligner noget, der er løgn, han begynder at være gul. Det eneste han tænker på, de penge. Hvor skal jeg skaffe de penge? Jeg skal giftes. Jeg vil ikke falde i haram. Hun malker ham på den ene led eller den anden led. Og til sidst siger hun, hvad har du gjort for mig? Hvad har du gjort? Papa har købt det hele. Min far, papa, for det er de fine, siger ikke far, det siger papa. Papa har købt det hele. Se hvad min far har købt, tallerkener. Han har købt kopper. Manden, han har betalt det hele. Og så siger hun, hvad har du gjort for mig? Jeg vil også se, der er også nogle mænd, der er nogle sløve bananer, som har ikke engang gjort noget som helst for din kvinde. Og de er nærige. De har ikke engang gjort noget som helst. De har lovet kvinden noget, men de har været bygget på løgn. Det vil jeg gerne stå og sige, fordi man skal også være retfærdig. Men alligevel, man skal bygge et hjem, som er bygget på islam. Det skal være retfærdigt. Det skal være noget, som begge to kan være enige om, at når de står over for Allah, så kan de forsvare sig. Fordi hvis du står over for Allah, og du ikke kan forsvare dig, så er det fordi du er en løgner. Så lyver du over dig selv. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Allah subhanahu wa ta'ala siger, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Og de fasttroende, adlyd Allah, adlyd hans profet, وأولي الأمر منكم, dem som har magt over jer. Ulama i deres tafsir, salam wa rahmatullah, ulama i deres tafsir, de siger alle sammen, de drejer sig om khalifa, lederen af en islamisk stat. Det drejer sig om dem under khalifa, og så siger de, den kommer helt ned til den khalifa derhjemme. Og det er hvem? Man. Rabbul Bayt. Herren af huset, det er manden. Og så siger ulama, wa ulil amri minkum, det drejer sig om manden, som har magt over kvinden i alt. Kun i dit færd i det her ting, som er nødvendigt for hende, som hun har ikke behov for at spørge manden, og resten har. Giv et eksempel. Hvis hun har behov for at drikke vand på grund af styrke, så behøver hun ikke have lov. Og jeg siger det i ord. Måske siger det Abu Ahmad, han overdriver, men bare for at illustrere, hvor vigtigt er mandens rolle. Men hvis hun skal drikke noget andet, som hun har ikke behov for, så skal hun have tilladelse af manden.
Det er stort. Det er stort. Det illustrerer, hvilken type mennesker vi har med at gøre. At hun har ikke tilladelse til at lave noget som helst, medmindre hun får adgang og tilladelse af manden. Hvis hun ikke gør det, så er hun syndig. Og det skal I bare vide. Hvis manden ikke accepterer det, så er hun syndig. Giv et eksempel. Hvis pigens forældre kommer hjem, og manden har sagt til hende, du skal ikke lukke nogen som helst i mit hjem. Ingen engang dine egne forældre. Og hun åbner døren og siger, de aib. Jeg kan ikke sige til Baba, han må ikke komme ind. Og hun lukker den ind. Så er hun syndig. Og de store synd. Det er ikke en lille synd. Og hvis manden han er fredet på grund af det, så bliver hun forbandet. Det er stort. Det er ikke noget lille. Det er noget stort. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat An-Nisa, vers nummer 34. فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهِ. فَالصَّالِحَات, de gode. Hvem er de gode? Hvordan kan man sige, at de her kvinder er salihah? Hun er en god kvinde. Hvad er definitionen på en god kvinde? Hvem ved det? Nummer 1, hun skal være gudfrygtig. Det er nummer 1. Nummer 2, hun adlyder. Nummer 3, hun beskytter sin ære. Nummer 3, hun beskytter sin ære. Holder sig hjemme. Tayyib. Mere. Hvad med... Hun ser anstændig ud. Hun skal se anstændig ud. Prøv at tjekke udenfor. Hun skal se anstændig ud. Det vil sige, hun skal ikke vise sin skønhed til andre end sin mand. Jeg ser det. Og det ender hele tiden galt. At as-salihah, det er det her kvinde. Og en af de vigtigste, som vi nævnte sidste gang, det var med hensyn til brokkeri. Hun skal brokke så meget, ikke? Eller hvad? Hvordan skulle hun? Ja. Qanitat. Qanitat, det betyder adlyder. Muti'a, hør efter. Hun laver en form for qant. Når der kommer et budskab, hun hører efter. Jeg vil også hilse at sige, man skal også som en mand forstå situationerne. Nogle gange, man skal ikke være abstrakt og tro, at toget kører kun den ene vej. Toget kan også køre begge veje. Og det er derfor, at du som en mand, du skal sørge for, at du kan trække i din ene led og den anden led. Og sørg for, at der er ligesom Muawiyah radiyallahu anhu og ardah har gjort. Han blev spurgt, hvordan har du behandlet folk i Sham? Han sagde, innama hiya sha'ra. Det er bare en lille tråd. Nogle gange, jeg var hård. Og andre gange, jeg var blød. Og det er derfor, hvis du kører situationen hårdt hele vejen igen, hvad sker der så? Hvis du tager pinden og begynder at smadre den på bordet, til sidst, hvad sker der med den? Den knækker. Og hvad sker, når tingene knækker? Når filmen knækker? Hvem har lyst til at bo sammen med dig mere? Ikke nogen. Så skal man købe lim. Så skal man købe lim. Lim? Nej. Det hjælper ikke. Sådan var Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikke. Hafizatun lil ghaib. Når manden han er væk, fra synet, hun ved godt, hvem der observerer hende og kigger på hende. Det er Allah, den almægtige. Det er ikke fordi, at vi mennesker, vi glemmer ofte, at den her dør, der ligger mellem dig og Allah, den er altid åben. Du kan ikke lukke den. Lige meget hvilken synder du laver,
som er skjult fra mennesker, du kan ikke skjule det fra Allah, den almægtige. Det vil altid være åbent og synligt. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala siger, hafizatun lil ghaib. Når manden han er væk 1 år, 2 år, hun beskytter sin ære og beskytter sig selv. Desværre nu om dagen, vi hører historier om alle mulige. Kedsomhed, alene, jeg kan ikke klare det, så jeg er nødt til at hygge mig. Jeg skal have en ven, som ham der ven kan ligesom hjælpe mig. Som han, fordi manden han er optaget, så må jeg gøre ditten og datten. A'udhu billah. A'udhu billah. Bima hafidh Allah. Når man opsøger Allahs beskyttelse, så opnår man det. Og det gælder for begge. Når manden falder i synden, så afspejler det også på kvinden. Så vil hun også falde enten på det samme, eller noget grovere. Fordi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, Ar-rajulu mir'ata akhi. En mand, han afspejler sin egen bror. Og hvad sådan er det din egen kone? Så afspejler hun dig 100%. Og det er derfor det er aldeles vigtigt, at vi gør det, hvor vi skal frygte Allah subhanahu wa ta'ala i det bedste. Der kom en kvinde til Muhammad sallallahu alaihi wasallam og sagde, Ja Rasulallah, ana wafidatun nisa'i ilayk. Jeg er talsmand for kvinder. Jeg er... Prøv at sige til broren, han skal ikke sidde derovre. Det er ikke så godt for ham. Lad ham træne den, ikke? Og profeten Allah, jeg er talsmand for kvinder. Alle kvinder har valgt mig, at jeg skal tale på hende på deres vegne. Så sagde hun, ثم ذكرت ما للرجال من الجهاد وغيره من الأجر والغنيمة. Så begyndte han at tale. Mændene deltager i jihad, og de får belønning, og de får også krigsbytter. Så sagde hun, فما لنا من ذلك. Hvad opnår vi af det? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Så svarer han sallallahu alaihi wasallam, أبلغي من لقيت من النساء أن طاعة الزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك وقليل من كن من يفعل. Fortæl alle kvinder, som adlyder deres mænd og bekræfter hvilken haq, hvilken rettigheder han har overfor hende, og nogle få af jer vil gøre det. Det betyder, fortæl disse kvinder, de vil få det samme belønning af deres mænd, hvis de har hvad? Hvad er det de skal have? Ups. Ha? Det skal være det skal adlyde. Der er en vigtig kapitel, som alle mennesker har glemt nu om dags. Starter med S. Mashallah, I hører det, ja? Sabr. Man skal have sabr. Sabr er en lukket kapitel. Og hvad er sabr? Og hvad er tålmodig? Og det er derfor, ligesom hvis din mand, han giver da'wa, han er til jihad, han arbejder, han knokler for jer, på en eller anden led, din sabr, der vil du optjene det samme ajr, hvis du hjælper ham i det. Din hjælp, at du sørger for, at han får den ro, han skal have for det. Og den støtte behøver ikke være fysisk. Det kan også være ma'nawi. Hvad betyder ma'nawi? Meningsmæssigt. At du støtter ham. Skat, jeg er med dig. Habibi, jeg er med dig. Hvad siger man på tyrkisk? Aşkım. Hvad siger du? Aşkım. Aşkım? Şuraya aşkım. Ja, wallah. Den lyder ikke så godt, den der. Siger I til jeres kone aşkım? Det lyder ligesom, de er sådan i militær. Tyrker, I står ret, ikke? Aşkım! Siger du, aşkım, kom! Jeg tror, vi skal lære tyrkerne nogle arabiske ord. Araberne, vi har sådan nogle ord, som er meget bløde.
Habibi, Hayati, Rohi, Albi, Ashkim. Kurdisk også. Og kurdisk også? Er det ligesom oppe i bjergene? Janum. Hvad? Janum? Hvad betyder det? Ligesom Ashkim. Wallah, Janum? Det er mit liv. Mit liv? Er det sådan, du skal kalde hende mit liv? Kom sådan der. Så det er derfor, de var tøflet altså. Allahu Akbar. Jeg tror, jeg skal lave sådan en kærligheds til inshallah. Hvordan I kan lære arabiske ord. Du skal være nummer 1 jo. Du skal gifte snart. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith sahih. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وطاعت زوجها دخلت الجنة. وإن الرواية دخلت الجنة بأي أبواب الجنة شاءت. Hvis en kvinde hun beder sin 5 bønner og hun fester sin måneds, det betyder Ramadan, og hun beskytter sin ære og hun adlyder sin mand, så kommer hun og hun indtrænger ind til Jannah. Jamen er det så simpelt? Nej. Hvorfor? Fordi det er alligevel ikke så meget. Allah subhanahu wa ta'ala kræver faktisk ikke engang af nogen af sine slaver så meget. Og det er derfor, nogle af mænd kom til Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han sagde til ham, fortæl mig noget jeg kan gøre. Jeg vil ikke spørge nogen andre om det bagefter. Fortæl mig noget. Når jeg forlader profeten Allah sallallahu alaihi wasallam, så vil jeg ikke spørge nogen andre efter dig. Så sagde han, bed din 5 bønner, fast din Ramadan, og så betal din zakat. Når du har noget der skal betales zakat, så skal du lave hajj 1 gang i hele dit liv. Khalas. Så kommer du ind til Jannah. Og selvfølgelig man skal holde sig væk fra hvad? Haram. Det er simpelt. Men shayatin, vi lukker shayatin ind hos os. Stedet for at vi lukker dørene imod shaitan, hvad gør vi så? Vi åbner den. Hvorfor? Vi inviterer shaitan. Vi elsker at sidde sammen med shaitan. Vi elsker at åbne ørerne og øjnene og munden for shaitan. Hvorfor gør vi det? Er nogen af der ved det? Det er nemmere end det andet. Det er nemmere end det andet. Det er mest abstrakt, at du lukker shaitan ind i dig. Yani, når du lytter til Koran, hvad er det der sker med dig? Hvorfor? Nej. Jeg skal nok fortælle dig noget med hensyn, at det, man kalder det secret. Altså der ligger noget ind med hensyn til lytningen og læsningen af Koran, hvor folk de bliver træt. Jeg skal nok fortælle dig hvorfor. Med hensyn til Koran, mange mennesker tror, at Koran, de kan nyde det ligesom når de vil. Og så kan de nyde noget andet. Nej. Du skal virkelig bestræbe dig gang på gang, for du kan opnå nydelse af Koran. Ligesom Qiyam al-Layl. Qiyam al-Layl, det er mujahada. Ulama kalder det sådan der. Qiyam al-Layl mujahada, at du skal virkelig bestræbe dig for at gøre det. Til sidst så vil du nyde det efter det. Og det er derfor siger ulama, mange af dem siger, jahadtu nafsi ala qiyam al-layli 10 sanawat. Jeg har bestræbet mig selv for qiyam al-layl i 10 år. Og jeg har nydet qiyam al-layl herefter. 10 år. Og det samme ligger med Koran. Du som en person, du siger, når jeg lytter til Koran, jeg bliver træt. Klart. Dine hjerne, den fokuserer ikke på Koran. Dine øjne, der ikke fokuserer ind på Koran, fordi der er 2 metoder at læse Koran på. Du læser det med øjnene og med din hifz, og du siger ayat, så du kan opnå dobbelt ajr, og så bagefter du følger det der står i form af handling og praksis. Men når vi vil gerne læse Koran, så læser vi Koran bare sådan der, hvor vi skal ligesom
Følg med rytmen. Alif Lam Mim. Allah. Khalas. Stop. Så har jeg nået det jeg skal. Jeg har nydt Koran. Jeg har læst det. Ellers så sætter jeg Mashari. Og så hører jeg lige Mashari læse. MashaAllah, det er smukt. Og så sender jeg sms. Og så snakker jeg med Abdel Hakim og Abdel Nasser og alle sammen. Hvad så? MashaAllah, hører du Koran? Nej, akhi, alhamdulillah, jeg lytter Koran. Det er rigtigt. Wallah, akhi, Koran er godt. MashaAllah, jeg er afslappet. Hvis du snakker med Abdel Hakim, hvorfor afspiller du Koran? Hvad har det med sagen at gøre? Der er noget, der ikke matcher hinanden overhovedet. Og det er derfor, så bliver Koran tung for folk. Fordi de vil ikke læse Koran. Der ligger ria i læsning af Koran. Må Allah beskytte os fra ria. Og det er derfor, siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, når hun laver sin 5 salawat, husk, salat skal holdes til tiden. Salat skal holdes til tiden. Og det bedste tidsrum er, når salat kommer ind. Der er mange mennesker, der tror, at salat, de skal gøres efter behov. Yani fajr hvornår? Når jeg står op. Dhuhr hvornår? Når jeg har tid. Asr hvornår? Når jeg er færdig med chat. Maghrib hvornår? Når jeg har spist. Isha hvornår? Når jeg skal i seng. Hvorfor? Fordi så kan jeg lave de sidste 4 rak'ah hurtigt, forstår du? Og så kan du bare mærke den der gab, ikke? Allahu Akbar, assalamu alaikum, færdig. Tit og ofte, du fanger folk i ibadah, hvor de ikke engang har nævnt Allahs navn langsomt. Og derfor siger Allah subhanahu wa ta'ala al-munafiqin, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. Når de rejser sig op til salat, de rejser sig op, hvordan? Slow. Kusala, slow. Meget træt. Også med hensyn til ibadah. Folk, når de skal komme ind til ibadah, Muhammad siger til Bilal, arihna biha. Det vil sige for os til at slappe af. Salat skal være en afslappende for folk. Det skal ikke være salat en hård byrde for folk. Når din salat er en hård byrde for dig, så er der noget galt med dig på grund af synderne. Så må du komme af med dine synder. Wasamat shahraha. Hun faster Ramadan. Mange mennesker, når de faster kun med hensyn til mad og drikkelse. Hvad er det, de glemmer at faste om? Hvilket? Med tunge og ørerne og hørelse og at gå til haram. Der var en engang, han har fanget en søster og en bror ned i en busk på Mjønderparken. Wallah al-azim, han sagde, det er Ramadan. Så sagde ham der broren, wallah, vi fester, akhi. Alhamdulillah. Vi fester. Sjovt. Du fester fra mad. Maqasid al-sharia, det der indikerer, hvorfor vi skal feste, det er en ordre fra Allah, na'am, men der ligger noget, der er længere. Som ulama siger med hensyn til fest og maqasid al-sharia bag det, siger, at den er længere end det. Fordi, at når din mave har behov for noget mad og drikkelse, så vil din krop være ligesom langsom. Hjernen har behov for hvad? Energi. Det betyder, at du er langsom. Altså ikke fordi du er dum, men du er langsom op i hjernen, at du vil tænke langsommere. Det er det, vi har behov for, at vi skal tænke langsommere over tingene. Yani, jeg siger haram i mine øjne. Når jeg kigger på haram, hvad skal jeg så gøre? Kig på? Observere, at det der det er noget godt, jeg skal kigge, eller skal jeg kigge væk? Og så lave istighfar. Kig væk og lave istighfar. Når jeg skal ligesom berøre noget, der er haram, når jeg faster, så skal jeg også tænke mig godt om. At faste hos folk er begyndt at være ligesom en tradition. Yani jeg faster, der var en lærer faktisk, en dansk lærer. Hende glemmer jeg ikke. Hun sagde noget til mig engang.
Hun sagde til mig, vidste du godt, jeg var gift med en muslim? Så du har været gift med en muslim? Ja, det har jeg. Nå, okay, hun hed Annette. Okay, tillykke med dig, og det er ham, altså. Ja, og han festede Ramadan, og han beder også og sådan noget. Så jeg, hvorfor siger du det der? Men jeg synes, der er noget anderledes med dig. Du fester Ramadan og sådan noget, men du har ikke nogen kærester, du går ikke sammen med nogen, du sidder ikke og... Men ham der, når han fester Ramadan, vi var sammen, og han drak vin om aftenen i Ramadan og sådan noget. Men han er muslim, han var en god muslim. Så jeg, nej, han var ikke muslim, han var shaitan. Han var djævlen. Han var satan. Hvorfor? Fordi ham der, han laver sin egen islam. Og et hvert person, som laver sin islam i henhold til, hvad han har lyst, han er shaitan. Fordi du skal holde dig til Koran, og du skal holde dig til sunnah. Du må ikke afbøje dig fra det her to. Når du afbøjer dig fra det, så begynder du at køre efter, hvad shaitan har gjort. Allah har bedt shaitan, Iblis, om at lave sujud til Adam. Hvad gjorde han? Han afviste. Aba wastakbar. Han benægter, og der kom den der havmod i ham, og siger arrogant, jeg vil ikke gøre det. Og det samme her, når du siger til mange mennesker, I skal lave ibadah og holde jer væk fra haram, hvad siger de så? Nej tak. Vi har det godt sådan der. Wa ata'at zawjaha. Adlyder sin mand. Så spørger jeg I kloge mænd, hvad betyder adlydelse? Hør efter. Hvad er det man skal høre efter? Underkastes. Hun skal underkaste sig, mand. Allahu akbar, det er nogle store ord, jeg siger. Sure. Der er ikke nogen kloge ord. Hvordan? Jamen, jeg forstår godt adlyd manden, hvordan? Sådan kommer den der, min mening. Nej, det er ikke sådan, jeg snakker om. Jamen, adlydelse er bygget på hvad? Forståelse. Det er islam. Der er en vigtig en, det er den bedste. Hun skal adlyde ham, når det er ta'a. Adlydelse, det vedrører Allah. Men hvad så, hvis han kalder hende til ma'siyah, synder? Så skal hun afvise ham. Lige meget hvad det er. Og det er derfor, hendes adlydelse, muhatab al-ta'a. Den er omringet af adlydelse af Allah. Når det adlydelse er noget andet end Allah, så skal hun ikke høre efter. Er I med? Det der, det er meget vigtigt. Det gælder enhver, ligesom forældrene. Din far, han siger, du skal hente noget alkohol til mig. Så siger du, ja Baba, det skal jeg nok gøre, fordi adlydelse af forældre er vigtigt. Nej. Adlydelse af forældre her er ikke vigtigt. Han kan banke sit hoved op mod en væg. Og hvis faren han siger, jeg forbander dig eller et eller andet, han må forbande lige så tosset han vil. Det har ikke noget med sagen at gøre. Fordi adlydelse her, der skal være i henhold til ta'a. Når ta'a er ikke til stede, så skal man ikke adlyde. Og så siger han sallallahu alaihi wasallam, dakhalatil jannah. Allerede her, så vil hun blive lovet al-jannah, hvis hun holder sig til de her aspekter eller punkter, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam nævner. Og det er derfor, det er vigtigt for hende, at når hun adlyder ham, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, innama ta'atu fil ma'ruf, adlydelse, når det gælder ma'ruf, de gode gerninger. Når han kalder hende til haram, så skal hun ikke gøre. Fordi Muhammad sagde, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Man må ikke adlyde en slave, når det gælder, at man skal lave haram. Og det er derfor, der er mange mennesker, de vil gerne gøre alt, selvom det er haram, bare de opnår tilfredsstilling af nogle andre, og det er ikke tilladt. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger i al-hadith al-sahih, إذا باتت المرأة هاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Når en kvinde hun flytter sig fra mandens, eller hun flygter fra mandens sted, det vil sige at sove sammen med ham i samme seng, så vil malaika forbande hende til hun står op. Der er nogle mennesker, der laver hajr til deres mænd. Ved du hvad hajr betyder? Sov et andet sted. Nej.
De vil gerne ligesom flygte fra manden. De vil lære ham en lærestreg. Allerede her har Muhammad svar på det. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger i hadith sahih: "Walladhi nafsi biyadihi ma min rajul yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi as-sama'i sakhitan 'alayha hatta yarda 'anha." Jeg sværger ved ham, som har mit sjæl i hans hånd, det vil sige Allah, når han kalder sin kone til sin seng, og hun benægter, så vil ham, som er i himlen, være sakhit. Det betyder fred på hende, til manden accepterer det. Allerede her kan du læse, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam advarer kvinden om, at når manden kalder hende, så skal hun adlyde, medmindre hun har en gyldig grund. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger: "La tasumu al-mar'atu wa ba'luha shahid illa bi'idhnih." En kvinde må ikke faste, når hendes mand er til stede, medmindre han giver tilladelse. Men hvorfor skal manden give kvinden tilladelse? Ja, hvad så hvis han vil gerne være sammen med hende? Hvad mere? Hvad? Det er ud over Ramadan, ikke Ramadan. I Ramadan hun skal feste uden at spørge ham, jeg siger. Det er en ordre af Allah, men vi snakker ud over Ramadan. Taib, så spørger jeg, hvad så? Nu er det fiqh. Og jeg har ikke Google, så jeg er på den nu. Og I ligger ikke på Fitnabook. Jeg har iPhone, så prøv. Hun skylder 7 dage. Ja, hun er mistet administration fra Ramadan, så hun skylder 7 dage. Skylder? Ja, jeg sagde skylder også. Skylder? Nå, ikke skylder, nej, okay. Hun skylder 7 dage af Ramadan, og hun skal festen. Skal hun have tilladelse af manden eller ej? Tænk ind i svar. For Allahs skyld, tænk. Sure. Og vi tager en runde. Nej. Søster, I må gerne svare derinde. Også dem fra nettet, hvad siger I? Og måske tilladelse? Skal hun have tilladelse, eller skal hun ikke have tilladelse? Eller er der definitioner? Ja, men skal jeg spørge, er der ikke vist tid på, at hun må faste de der 7 dage? Det er dig, der er alim, det er ikke mig. Jeg skal have et svar. Ja. Jeg ved det ikke. Siger nej. Hvad siger Google? Ha? Google siger nej. Ha? Du siger ja? Hvad har du bygget det på? Det er, at ellers så lige pludselig hun skal faste 20 dage i træk, uden at kan gøre noget. Okay, hvad siger Sami? Ja, hun skal spørge. Okay, ja. Hvad siger Sheikhi? Nej, hvorfor? Jeg tænker, Ramadan er en ordre for Allahs Ramadan. Det er udover. Altså hun skylder den for Ramadan. Ja. Og det er en ordre, så hun skal. Ja, det er en del af Ramadan. Hvad siger Haji? Jeg siger, hun skal spørge. Nas? Jeg siger nej ligesom ham, fordi hvis det er en ordre for Allah. Ah. Du skal få tilladelse. Hun skal tilladelse. Sami? Han googler det på tyrkisk, han der. Hvor er de der 2 banditter? Hvad siger du? Så han siger, Nej. hun skal spørge. Det kommer an på, hun skal have tilladelse, er mit gæt. Allahu Akbar. Der er definitioner af Sheikh. Vi har 2 slags tid. Vi har tiden, som er al-muwassa'. Det betyder, når Ramadan er færdig. Hvornår skal hun faste? Ulama siger, der er tidsrum. Det vil sige, der er lang tid til næste Ramadan. Så hvis hun skal faste, så skal hun have tilladelse. Hvis hun skal faste i de dage, så skal hun have tilladelse. Fordi tiden er lang. Men hvis hun falder i et tidsrum, hvor man kan se, at hun nærmer sig Rajab, så siger man al-waqt al-mudayyar, så kommer tiden til at være hvad? Presset, kort. Hvad skal hun så gøre her? Hun faster bare. Kan I se? Der er definitioner. Kan I google den der? Den er lidt svær, ikke? Det er derfor, jeg spurgte. Jeg ved det godt. Men det er det, man lærer i fiqh. Man lærer i fiqh med hensyn til tiden. Og det der afgør de tiden. Og det er derfor i salat, der har du salat, der hedder al-waqt al-muwassa' og al-waqt al-mudayyar. Yani for eksempel, du sover, og du stod op. Du sover, for eksempel til fajr. Fajr går ind klokken 6. Vi tager det bare lige sharp,
og den går ud klokken 7. Bare for at sige et eller andet. Så vi ikke ligesom, når vi regner, så bliver vi ligesom lidt mærkeligt. Så ser vi Fajr går ind i klokken 6, og den går ud klokken hvad? 7. Så står du op til Fajr 2 minutter før 7. Hvor lang tid har du? 2 minutter. Kan du nå at blive Fajr der? Nej. 2 måneder før Ramadan. Det betyder Rajab, Sha'ban og Ramadan. Søsteren spørger. Du har 2 minutter. Hvad skal du gøre der? Vi tager det stille og roligt. Hvad gør du? Du og alt det der, det tager 2 minutter. En time efter. En time efter? Uff. Bayaba. Sure? Bayaba. Skal du ikke have wudu? Søster, hvad vil I gøre? Skriv det. Det vil sige, du skal så kommer tiden ud. Jamen, hadith. Hvad siger du? Ja, hadith jo. Hvad kommer den hadith? Det siger, at når man sover, så man står op, og man husker på. Men du har 2 minutter, du kan nå det. Du kan komme ind i salat. Og der er en løsning. Ifølge fra Sunnah, der står, at man skal bare bede. Nej. Ja, men jeg skal nok fortælle dig. Det er det, der ligger der. Det er derfor, man... Jeg tror, du snakkede om det sidste gang. Ja, jeg har snakket om det mange gange, og folk de glemmer det ved jeg godt. Hvad er det shuru? Man skal lave wudu og bede. Selvom man... Allah. Du laver det der... Jeg vil tage mine hænder i noget støv, lige over hovedet, og lave salam. Allahu Akbar. Støv? Allahu Akbar. 2 minutter, det vil sige, han kan ikke nå det. Og der er stadigvæk tid til Fajr går ud. Og det hovedste man kan gøre, det er hvad? Tayammum. Og tayammum her bliver wajib, fordi du kan ikke nå at lave wudu. Så laver du tayammum, Allahu Akbar, så går du ind i salat. Så hvad med det, du snakker om 10 minutter før? Der er noget andet. Det jeg snakker om, lyt mærke til hvad jeg sagde. Der er 2 minutter til shuruq. Det betyder at du er i fajrs tid. Hvad skal du så gøre? Du laver tayammum og beder med det samme. Ja, støv. Har I ikke støv derhjemme? Har din mor renset det hele? Eller hvad? Hvad? Der samler støv på alt. Og det er derfor, når du samler, så laver du den der tayammum og beder med det samme. Fordi de i blandlægger, som brugeren nævner med hensyn til Sayyid Sabiq, alaihi rahmatullah. Sayyid Sabiq snakker om den hadith, hvor Muhammad sov, fordi Bilal han var vagt. Var det den, du snakker om, ikke også? Men der var Fajr gå ind. Det jeg snakker om, det er hvad? Fajr var ikke gå ind, eller shuruq var ikke gå ind. Der er 2 minutter tilbage. Det betyder, at du skal gå ind i salat. Fordi man adraka raka'a, faqad adraka salat. Dem som kommer ind i salat med 1 raka'a, så har han opnået salat. 2 minutter, det betyder hvad? Du har kommet ind i hvad? I salat. Og hvordan kan du opnå det? Tayammum. Ligesom salat al-janaza. Salat al-janaza i haram. Hvis du skal tage derover for at lave wudu og så komme tilbage, så mister du mange janaza. Hvad er det hurtigt du gør i salat al-janaza? Fordi den er hurtig. Tayammum med det samme. Lad være med at blinke. Tayammum og lave salat. Men fra nu af, du skal ikke hver gang sige, dhuhr, og jeg har ikke lyst til, så venter du til slutningen af, at dhuhr kommer ud, så laver du tayammum til alle salat. Det der, det er fisk. Må Allah beskytte os fra det. En af de vigtigste, som sker for os, og det vil Muhammad sallallahu alaihi, det har Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hvad hvis man er en kvinde, og man skal have diverse tøj på? Jamen, salattøj, de tager ikke så lang tid at have. Og det er derfor det vigtigste for en kvinde, hun skal have salattøj, ligesom en mand, han skal også have salattøj, jibba. Og salattøj, de tager hvor lang tid at tage det på? 2 sekunder. Så gør din salattøj klar, og så kan du bare bede med det samme. Der er ikke noget. På 2 minutter? Ja, sagtens. Vi tager det bagefter, ofte. Nu var det bare ligesom et eksempel. Det skal ikke være en diskussion. Det er bare for at være en hjælp, ikke andet. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger: "Ayyuma imra'atin kharajat min baytiha bighayri izni zawjiha kanat fi sakhati Allah ta'ala hatta tarji' ila baytiha aw yarda 'anha zawjuha." En hver kvinde, når hun kommer ud af sit hus uden tilladelse fra sin mand, så vil Allah være fred på hende, til hun vender tilbage til hendes mand bliver tilfreds med hende, eller han bliver glad for hende igen. Desværre er det sådan der,
at der er mange kvinder, de bevæger sig ud af huset, uden at de har tilladelse fra manden. Og de tror, at det her, det kan de bare gøre. Og det er forbudt. Det er ikke tilladt for en kvinde at komme ud af hendes hus, uden at hun har tilladelse fra manden. Og når hun ikke har tilladelse fra manden, hun gør det bag hans ryg, så er hun syndig. Så er hun syndig. Og hun vil ikke, hendes ibadah og tilbedelse vil blive stoppet. Det betyder, at det ikke vil være acceptabelt, til han bliver tilfreds med hende igen. Og det er derfor, at det er aldeles vigtigt for søstre, inden de kommer ud af deres hus, at de bliver ligesom spurgt, eller de spørger deres mænd om tilladelse. Ellers vil de stå til ret over for Allah subhanahu wa ta'ala ved yawm al-qiyam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger: "Ma istafada al-mu'minu ba'da taqwa Allahi khayran lahu min zawjatin salihah." Det som en mu'min kan have noget godt af efter gudfrygthed, at have sig en god kone. In amaraha ata'at. Når han beder hende om noget, hun adlyder ham. Wa in nadara ilayha sarrat. Når han kigger på hende, han bliver glad. Wa in aqsama alayha abarrat. Og når han sværger over for hende om noget, så vil hun gøre alt for at tilfredsgøre ham. Wa in ghaba anha nasahathu fi nafsiha wa maliha. Og når han er væk fra hende, så vil hun være beskyttende over sig selv og over hans penge. Hvis vi kigger på det bedste som en mand kan optjene efter gudfrygthed, en god kone. Zawja salihah. God kone betyder en, der er med på alt, som har noget med at gøre Allah tilfreds, hjælpe dig med ibadah og tilbedelse, og styrke dig og være der for dig. Desværre, vi er i en tid, hvor der er mange kvinder, de er en byrde for manden, ikke en hjælpende hånd. Desværre. Der er også nogle mænd, der er en kæmpe byrde for kvinden. Må Allah beskytte os. Så siger hadithen, in amaraha ata'at. Når han fortæller hende noget, som hun skal adlyde, så hører hun godt efter. Desværre, vi lever i en tid, når manden han beder konen om noget, så begynder hun hvad er det kvinder som regel gør? Brokker sig. Argumenterer for tingene. Prøv at forestille dig en bror, han bliver gift med en hizbi-kvinde. Det må være hårdt, hva'? Så begynder hun at sige, der er to holdninger. Intellektuel. Er du klar over, at den der bevis, den er solklar, ligesom dit hoved? Tingene kan være anderledes, for Allahs skyld. Når han... Det var forleden dag, der var en bror, der sagde til mig, det må være forfærdeligt at blive gift med en hizbi. Sagde, jeg har set nogle af søstrene, som var salafi, blev gift med hizbi, men de holdt ikke længe. De blev hurtigt skilt. In amaraha ata'at. Adlydelse er faktisk noget, som er stort. Men kvinderne kigger på det, som har ikke noget betydning, fordi der mangler din. Må Allah beskytte os. Wa idha nadara ilayha asarrat. Når manden han kigger på hende, han bliver glad. Hvordan bliver en mand glad, når han ser på sin kone? Vi snakker ikke om noget, som er shufel, bare så I ved det. Vi snakker om noget, som har noget realitet med din i første omgang. Når han er stolt af hende for andres skyld. Når han er stolt af hende, naam, men hvad er det der? Hun vækker ham til fajr for eksempel. Allah yarda alayk, Allah yarda alayk. Prøv lyt til den hadith. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han fortæller os de smukke ord. Han siger, rahimallahu mri'an. Barmhjertet er over en mand, som står op midt om natten.
vækker sin kone, og hvis hun ikke vågner, så smider han vand på hendes ansigt, så hun rejser sig op, og hun laver 2 rak'ah. Og så siger han, rahimallahu imra'a. Det betyder barmhjertighed hver over en kvinde, som vækker sin mand, og når han ikke står op, nadahat al-ma'a fi wajhi, hun skylder ligesom tager sådan noget vand, og så ligesom sprøjter på hans ansigt, så han vågner op. Og hvis du ved, din mand han er fred, og han kan ikke tåle det der vand, lad være med at gøre det. Vækker ham normalt. Wallah, den dag du får tæsk. Hvis min kone gør det, jeg dræber hende. Iskoldt vand. Ja, iskoldt eller heller hun i sådan en. Qala Rasulullah. Det er i militæret. Jeg ved godt, i militæret, når du vækker en person, du må vække ham, men du må ikke komme for tæt på. Det ved jeg godt, ikke også? De siger, at reglen er, når du vækker ham, du må ikke vække ham front til. Så skal du enten vække ham bagfra, eller fra benene af. Hvis du vækker ham, ligesom du har front til, det vil sige, du kommer for tæt, og han slår dig, hvad så? Så står du ikke til ansvar for det. Fordi du er under ansvar af dine handlinger. Det er også korrekt. Der var engang, det skete for mig. Nej. Ikke Danmark, alhamdulillah. Det er kuffar. Min kone, hun kommer væk mig. Og jeg sover som regel meget lidt. Så hun bare satte sin hånd på mig. Så tog jeg bare fat i gravpinden på hende. Alhamdulillah, hun lever stadigvæk. Men man kan se, pas på. Også når du vækker nogen, lad være med. Det er bare sådan en. Der er nogen, de sover meget lidt, og så pludselig ligger i et eller andet drøm, så pas på. Altid fra foden eller i tal, sig bismillah, bismillah. Hvis der er shayatin omkring ham, eller sådan noget, de snakker til ham, så sig bismillah, bismillah. A'udhu billah min shaitan rajim, og så væk ham på den måde. Og lad være med det der med at tænde lys og sådan noget. Jeg har sovet sammen med en bror, jeg var ved at slå ham ihjel. Ikke også? Det er det værste, der kan ske for en, ikke også? Når du ligger ned, så kommer der en bror og trykker på lys. Det der, de er irriterende. Det er ligesom, der dannes had mellem dig og brødrene. Jeg kan ikke lide det. Hvad siger du? Ja, afspil Koran stille og roligt, eller syng for din mand, eller manden synger, for hvis han har ikke det der stemme. Hvad? Action? Hvad siger du? Action? Astaghfirullah. Lav tawba, jeg siger. Jeg har en bror, som arbejder med en muslimsk syg dreng, ikke? Ja. Hvis du tænder lyset, så han går helt amok. Jamen, det er psykisk, ja. Men hvis du tænder Koran, Subhanallah. så står han op, så tænker han lige, og så siger han, okay, bismillah. Wallah. Subhanallah. Det er faktisk, det du siger, det er faktisk meget sjovt. At de har i, tror årstal 600-700 hijri, hvor de har prøvet at køre med dem, som de kalder sindssyge. Det de kalder psykopater. De har lavet det, de kalder azdakhana. Azdakhana, det er ligesom, hvor de samler dem, som er lidt sådan noget. Ja, de kalder den ligesom halssyge, ikke? Så har de prøvet med noget, de kalder de har prøvet med musik. Altså ikke det der, de kalder musik fra nu med instrumenter. De har prøvet med anashid, og de har prøvet med Koran med den. For at se, nogle af dem, de har haft det der hysteriske gang. Altså ligesom, hvor de ryster og råber. Så de har sat den en efter en i en rum, og så har de kørt med Koran. Og de har prøvet med anashid. Anashid kunne ikke få dem til at falde til ro. Og så har de fået nogle Qur'an, der kunne læse. Men det skal ikke være læsning af hadr. Hadr, det er hurtigt. De skal læse enten tahbir eller tartil. Og tartil, det er ligesom langsom, en rytme og blid stemme, og du kommer ikke op i toner. Du skal ikke komme op i toner, fordi hvis du kommer op i toner, hvad sker der så? Så giver de bare den der rystende. Så de begynder at læse på den. De sagde, de fik den ned til at slappe af. Hvor de er normal, er hysterisk i bevægelser. De fik den til at falde. De siger omkring ligesom 80%. Prøv at forestille dig, du får en mand. Jeg har set en bror. Jeg ved ikke, om han er bror eller ikke bror. Han har en datter, hun er stadspastiker. Vi prøver at holde hende. De har så mange kræfter, at de kan med de kræfter, de der hurtige reaktioner, de har og bevægelser, når de laver det, at hvis du holder hende, altså jeg kan godt løfte, de kan skade dig. Og det sagde med de bevægelser, med de der hurtige reaktioner, de kan løfte 100, 200, 300 kilo. Det der, ja.
Og det er derfor, de bliver aldrig tykke, fordi musklerne er hele tiden aktive. Hvad? Nej, de nerverne hele tiden arbejder, og ja, og det er derfor, de køber sådan nogle bælte, som de sætter, ikke også? De flækker bælterne af. Jeg så det med min egen øjne, jeg troede ikke på det, men det er faktisk sandt. Og det sagde sådan nogle typer, der blev læst Koran på den dengang, vi snakker dengang, og så fik den til at slappe af, og så har de bare sat Koran til at læse på den jævnligt, for at få den til at falde til ro. Og det har du ret i. وَإِذَا نَظَرَ إِلَيْهَا أَسَرَّتْهَ Nummer 1, at når en mand, han kigger på sin kone, hvor der ta'a. Det vil sige ta'a til Allah, adlydelse til Allah. På den her måde, så vil du opnå noget, at hun tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala. Der ligger en form for, hvad siger salat? Halv? Der er masser af tid. Hvor der ligger gudfrygthed, der ligger en form for, at hende der, hun elsker Allah. Hvis hun elsker Allah og tilbeder Allah, så skal hun nok frygte Allah i dig. Læg mærke til det. Der er mange brødre, de sigter efter, når de bliver gift, hvor de fokuserer efter udseende. Hvor hadisen siger, tunkahil mar'a li arba'. En mand, når han skal giftes med en kvinde, så er der 4 ting, man kan vælge en kvinde efter. Nummer 1, det er hendes status, altså ligesom man kan sige familiestatus. Så kigger du på familien, familien har det godt, de kommer fra en god stamme. Altså hos os er det sådan der, hendes stamme er godt, hendes far han er kendt, og familien har et godt navn, mashallah, rigtig godt. Det kommer. Det er nummer 1, status. Så kommer nummer 2, hvad det er? Økonomi. Maliha. Mashallah, familien er rig. Du ved godt, når svigerfaren han er rig, og datteren hun er tilfreds med manden, så bliver han automatisk rig. Det siger sig selv. Er det rigtigt? Svigerfaren ejer, hvis du er i Somalien, svigerfaren ejer 150 kameler, så ejer du de der kameler, inshallah, fordi du kommer til at dræbe ham. Det næste Jamal, hendes skønhed. Så kigger du på hende, mashallah, du kigger Allahu Akbar, hun er flot. Så siger hadisen, punkt nummer 4 er lidiniha fadfar bidhati din taribat yadak. Lidiniha, for hendes din, hendes religion, hendes tro. Og så siger hadithen fadfar, det betyder vælge efter, tag fat i hendes din. Fordi hvis du ikke holder fast i hendes din, så har du ikke noget tilbage. Og jeg giver et eksempel. Lad os nu antage, at du har valgt en kvinde i henhold til 3 punkter. I skal leve med i historien. Du har taget hende på grund af hendes families status. Faren er rig, og de har en god status, og pigen hun er flot, ikke også? Og de har penge. Du har valgt 3 ting, men hun mangler din. Billah alaikum, jeg spørger jer i Allahs navn, tror du at sådan en kvinde hun vil nogensinde adlyde dig? Nej. Hun sparker dig ud. Så når du tæsker hende hele tiden, så skal du nok være fræk, når du ikke er der alligevel. Tæsk hende? Altså, Sheikh Abdurrahman, mig og dig, vi skal snakke sammen, tror jeg. Du bor i Danmark og bruger ordet tæsk. Der er ikke noget i Danmark, der får tæsk. Har du hørt om det? De har lavet en krisecenter for mænd. Det har det i Danmark. Har I hørt det sidste? De var også i fjernsyn. Der var en mand, han har fået tæsk af sin kone mange gange. Har I ikke hørt det? Så spørger de ham, hvorfor er du vendt tilbage til din kone, selvom hun tæsker dig? Han sagde, jeg har savnet hendes tæsk. Han har savnet hendes tæsk. Kan du se? Hanun. Allah alayk. Wa idha aqsama alayha abarrat. Når han kommer og siger til hende, billah alayki, for Allahs skyld, gør sådan der, hun gør tingene for Allahs skyld, subhanahu wa ta'ala. Wa in ghaba anha nasahathu fi nafsiha wa maliha. Når han er væk fra hende, så beskytter hun sin ære og hans penge.
Nu vi lever i en tid, mand og kvinde, der er ikke noget tillid. Forstår du? Manden han er bange for kvinden, og kvinden er bange for manden. Jeg har hørt eller læst en artikel i USA. Der var en mand, han har købt en iPhone til sin kone. Og den der er faktisk meget sjov. Der er et program, der hedder Spy. Den der program, det var i starten af opfindelsen. Det var faktisk ham, der har lavet det. Han har lavet det på grund af sin kone. Han har sat et program, som hedder Spy på iPhone 2 eller 3, jeg kan ikke huske det. Hvor han vil gerne have, hvor konen bevæger sig hen. Hvem er det, hun snakker med? Hvem er det, hun sender sms'er til? Så er der en hjemmeside, som han har koblet på. Så kan han gå ind og tjekke sin kone. Så kan I se, at observationen på grund af tillid, den er dræbt. Er I med? Og det er derfor, når du vælger en kone, som ingen din har, så kan du lige så godt sige, tillid goodbye. Der er ikke noget tillid. Hvad skal du bygge tillid på? Skal jeg stole på en kone, der ikke laver salat til Allah? Kafira. Du lever sammen med en kafira. Du lever sammen med eller en mand, der ikke laver salat. Du lever sammen med en kafir. Hvilken tillid skal han have? Når han er ikke noget ibadah til Allah, tror du, han vil beskytte sin ære og passe sin efter? Har det noget med emne at gøre? Ja, og man må gerne være gift med en kvinde, der ikke laver salat. Nej, det må man ikke. Men der er nogen, der gør det jo. De er moderne jo. Hvis du kommer ned i alle de der trosamfund i Danmark, så kan du lave salat, selvom du ligner noget, der er løgn. Så laver det nikah for dig. Og har I ikke fortalt jer op i Markaz, hvad der skete? En gang op i Markaz, der kom en kvinde, libaneser. Jeg vil ikke fortælle, hvordan hun så ud. Hun så meget skæv ud. Hun holdt en mand, sådan der, hånd i hånd med en mand. Og så står der en mand bagved. Har jeg fortalt dig det? Så kigger jeg, så sagde hun, mini sheikhon, hvem er imam her? Så sagde jeg, hvad er der? Så sagde hun, talliqni min hayda, og zawijni hayda. Så kigger jeg på hende. Det skal nok oversætte, slap af. Vi skal lige have araberne til at grine, og så får vi de andre til at grine. Så sagde hun, ham åbenbart, der går bagved, det var hendes eksmand. Og ham hun holder hånden med, det er hendes kæreste. Så sagde hun, enta sheikh, er det dig der er sheikh? Sagde jeg, ja, det er det. Det er mig der er sheikh, hvad er der? Og så sagde jeg, giv mig talak med ham der, og så lav nikah for ham der. Så sagde jeg, talak med ham der, nikah med den der, gå ud nu, eller jeg dræber dig og ham, mand. Gå nu ud, shayatin. Skal jeg ikke stå inde i masjid? Hvad? Sheikh, man kan godt lave, du ved, det der nikah, hvis det sådan, du ved, der er nogen sheikh, de kommer ind i sådan en bryllup, du ved, ikke? Ja. Der kommer sådan noget ny mode, hvor du sætter stole op og sådan noget, ikke? Mm. Og så kommer der en sheikh, Fishai. og så slår han nikah ind i brylluppet. Ja. Det er ikke til at være. Jamen ham der sheikh, han vil gerne kigge på farafir. Han kommer på grund af de der unge damer. Det er derfor han kommer til nogle steder. Han er sheikh, ham der. Han frygter Allah i det der steder. Og Allah beskyt. Så den dag, da jeg så det der, jeg kunne ikke forstå, hvordan de der mennesker tænker. Prøv at forestille dig, hendes eksmand går bagved. Og det er ikke skilt. Nej, skilt, de shayatin. Tror du, de laver salat? Ham der bagved, der er jus. Og ham der er jus. Og hende der, hun har ikke noget med islam at gøre. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith sahih. لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لغير الله تعالى لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها والذي نفس محمد بيده لا تؤدي المرأة حق ربها حتى تؤدي حق زوجها كله حتى لو سألها نفسها وهي على قطب لم تمنعه. Hvis jeg beordrer nogen til at lave sujud til andre end Allah, så vil jeg bede en kvinde til at lave sujud til hendes mand. Jeg sværger ved ham, som ham i sjæl er i hans hånd. Hvis en kvinde, hun ikke giver Allah sine rettigheder, som Allah har beordret hende til hun laver de rettigheder, som Allah beordrer hende til sin mand. I alt. Hvis han spørger hende om at frigive sig selv til hende, eller hvis han spørger hende om at frigive sig selv til ham, og hun ikke gør det, selvom hun står ved brandovn. Nummer 1.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, hvis sujud er ikke til Allah, så vil jeg bede en kvinde til at lave sujud til manden. På grund af hvad? På grund af den rettigheder, som en mand har over for kvinden. Og kvinden skal vide i samme hadith, at den rettigheder, som hun opfylder for manden, er de samme rettigheder, hun gør for Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi hvis manden er tilfreds, så er Allah tilfreds. Og hvis han kalder hende i seng, selvom hun står og er i gang med at bage, så skal hun adlyde sin mand og ødelægge sin mad. Mange af jer vil sige, det der det er utroligt. Nej. Fænomenerne har fået en omvending. Vi har lært nogle ting fra Vesten, og vi begynder at bære det ind i os selv. Og det er derfor, I kender alle sammen den historie, hvor Muhammad gik sammen med sahaba, sallallahu alaihi wasallam. Så kigger han på en kvinde, og så sagde han, sallallahu alaihi wasallam, أيما امرأة خرجت من بيتها استشرفها الشيطان فمن أدرك منكم ما أدركت فليأتي أهله فإنه يذهب ما رأى. Han sagde, en kvinde, når hun kommer ud af sit hus, så vil shaitan opløfte hende og gøre hende ligesom i øjnene fald for mænd. Og når en mand han falder i øjenfald med en kvinde, og lysten kommer, så skal han komme til sin kone direkte. Så Muhammad tog direkte til sin kone, og sahaba ventede på ham udenfor. Og han gjorde ligesom en mand skal gøre med sin kone. Og så siger hadith, وَخَرَجَ رَسُولُ اللَّهِ وَشَعْرُهُ يَقْطُرُ مَاءً. Og Muhammad gik ud, og man kan se hans hår, den dryppede med vand. Han tog russel bagefter. Mange af folk nu vil sige, de der de overdrivende, det kan vi ikke referere til kuffar, fordi der skal være rettigheder. En kvinde er en kvinde, og en mand er en mand. Hun har sine rettigheder, og manden har sine rettigheder. Vi må ikke mixe tingene sammen. Når en mand har lyst, så må han gemme sin lyst, til kvinden har lyst. Og hvis hun ikke har lyst, så må han bare kvæle sig selv. Sådan er det bare. Vi lever i en tid, ikke kuffar, glem kuffar. De der modernister, som har solgt deres din billigt, hvor de begynder at pusse, ligesom at puste til ilden, og puste ind i kvinden, og så se hvordan islam har gjort kvinden, se hvordan islam taler om kvinden, se kvinden hun er sådan der. Naam, du er en kvinde, og Allah har givet dig rettigheder, men du skal stadigvæk være under ordre af en mand. Du må ikke overkomme en mand. Du må ikke opløfte dig højere en mand. Lige så snart du hopper en trin over og begynder at være på samme højde som en mand, allerede her, så bliver samfundet ødelagt. Kig England. Når det er kvinder, der sidder ved magten, hvordan deres samfund bliver ødelagt. Kig her i Europa. Nu sidder der også en kvinde ved magten. Må Allah forbande hende, og forbande hendes magt, og forbande hendes styrker, og forbande hendes militær, og forbande alle dem, der står bag dem. Kig rundt omkring i verden, med alle de kvinder, de ligesom de tager hævn. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, hadith sahih, ma aflaha qawmun wallu amrahum imra'a. Ingen nation vil de få succes, hvis de sætter en kvinde i position af magt. Når en kvinde hun skal sidde i position af magt, så vil de blive ødelagt. Må Allah beskytte os fra det. Og hvilken form for ibadah taler vi her? Ibadah sujud i form af ibadah, eller taler vi i form af respekt? Ulama siger i form af respekt, fordi ibadah er form, som man gør rent til Allah subhanahu wa ta'ala. Allah siger i surah Taha,
fra vers 123 til 127, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger: فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Til dem, som følger min retledning, så vil han aldrig nogensinde blive misvejledet, og så vil han aldrig være træt. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ. Og det er dem, som ikke adlyder mig og går i modsætning af de, jeg kalder til. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْقًا. Så vil hans liv være forfærdeligt. Ulama siger, så vil hans liv være sort. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Når han kommer ind til dommedagen, så vil han være blind. Eller hun vil være blind. قَالَ رَبِّي لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Efter det, når han kan se, at han blev sat ind i dommedagen til at være blind, så vil han spørge Allah subhanahu wa ta'ala: قَالَ رَبِّي لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى. Hvorfor har du sat mig i dommedagen til at være blind, og jeg var syende, jeg kunne se? قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Heraf kom vores verser til dig, så har du glemt dem, og heraf bliver du glemt. Ukhti, akhi, bror, søster. Nummer 1, pas på med at du glemmer Allah. Fordi hvis du glemmer Allah subhanahu wa ta'ala i din hverdag, hvis du glemmer Allah subhanahu wa ta'ala i dine handlinger, så vil Allah subhanahu wa ta'ala glemme dig. Hold dig til istighfar. Hold dig til istighfar, hvor du siger astaghfirullah. Jeg vender tilbage til Allah. Jeg beder Allah om tawbah. Hold dig til kaldelse til Allah. Udhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Lav dhikr til Allah på alle former. Stående, siddende, liggende. Lav dhikr til Allah, fordi på den måde du optjener din iman, ophøjer din iman. Du tjener, så du ligesom du kan rense dine synder. Jo mere hasanat du får, jo mere belønninger du får, jo mere du sletter af dine synder. Og kig her, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger til en person, som har vendt ryggen til Allah, så vil Allah lade ham komme ind til dommedagen og være blind. Folket vil kunne se ham, at han var blandt dem, som har vendt ryggen til Allah subhanahu wa ta'ala i form af adlydelse i alt. Det gælder for alle. Det gælder for mand, og det gælder for kvinde. Og så vil han sige: Allah, hvorfor har du ladet mig komme ind til Jannah, eller hvorfor har du ladet mig komme ind til dommedagen blind? Så vil Allah sige: vores tegn, vores verser, vores kaldelse, vores profeter, de kom hen til dig, men du har vendt ryggen til. Du har vendt det hele imod dig. Du har brugt tid på noget andet end det, som Allah har bedt dig om at gøre. Derfor bliver du glemt. Og så siger Allah fortsættelse i den her ayah: وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفْ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفْ. Dermed vi straffer dem, som laver israf. Israf al-ta'a. Dem, som laver israf al-ta'a, holder sig væk fra adlydelse, holder sig væk fra tilbydelse, holder sig væk og begynder at vælge efter ligesom deres lyst og begær. وَلَمْ يُؤْمِنْ. De handler lidt, men der er ikke dannet iman i deres hjerter. بِآيَاتِ رَبِّهِ. Med Allahs ord. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى. Vent til straffen. Vent
til straffen af Allah, som er ved dommedagen, den er ashad, den er hård, og abqa, og bliver for evigt. Der er nogle mennesker, de siger, hvordan kan det være, ordene rammer ikke vores hjerter? Den rammer nogle gange vores hjerne, men den rammer ikke vores hjerter. Ved du hvorfor? Fordi hjerterne er død. Når et hjerte er død af iman, og den er død af kærlighed til Allah, den er ikke form for brand, at den brænder til Jannah, og ønsker at opleve Jannah, forlystelser omkring os trækker, og vi vil hellere leve i forlystelser, end vi ønsker at leve i dunya, som vi har lyst til. Og det er derfor Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, han sagde, man lam yadkhul jannat ad-dunya la yadkhul jannat al-akhirah. Til dem som ikke kommer til jannat ad-dunya, den der jannah som er i dunya, han vil aldrig opnå den jannah som ligger i akhirah. Hvilken jannah? Ibadatullah, tilbedelse af Allah. Vi snakker om kvinder. Det gælder både mænd og kvinder. Du som en mand, du har en ordre, at du skal hjælpe din kone. Befri hende fra Jahannam, ya sheikh. Tag fat i hende, så hun ikke drukner i Jahannam. Hjælp hende. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, istawsu bin nisa'i khayra, fa innahunna awanun indakum. Vær god mod kvinder. De er under jeres bestemmelser. De er under jeres bestemmelser. Ligesom hvem? Ligesom en abd. Ligesom en slave. Og det er derfor, når en kvinde, hun er under dig, så hjælp hende til Jannah. Lad være med at være en byrde for hende, så hun kommer væk fra Jannah. Desværre vi lever i en tid, wallahi al-azim, vi burde græde mere end vi burde grine. Det gælder ikke kun for jer, det gælder for mig, og det gælder for alle brødre, det gælder for shuyukh. Fordi vi optjener nogle synder, uden vi ved det. I skal ikke tro, det der synder, som I optjener fra det ene sted, det andet, det er kun de synder, I får. I skal vide, I optjener synder fra Kenya, I optjener synder fra Somalia, I optjener synder fra Syria, I optjener synder fra Libanon, fra Afghanistan, fra Tjetjenien, fra alle steder. I optjener synder derfra. Hvorfor? Vi er med til det. Vi er med til, at folk de dør rundt omkring, og vi forsvarer dem ikke. Vi gør intet for dem. Walak ikke engang vi laver dua. Og når folk de vil gerne lave dua, så siger de amin, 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 khalas. Wallahi, det er sørgeligt, at vi lever i det her, hvor vi siger, når vi skal spare nogle penge, eller vi siger til folk, betal. Ja, vi skal samle penge. Vi skal samle penge til brødrene. Vi skal samle pengene til de færdige. Vi vil gerne samle pengene til dem, som ingen mand har, som de har mistet deres mænd. Så kommer folk og betaler 10 kroner. Hvorfor? Jeg prøver at skubbe vægt fra mig. Jamen jeg betaler det jeg kan. Men når han sidder et eller andet sted, han betaler 100 kroner for en kop kaffe og noget at spise. Både ham og hans kone, de betaler 300 kroner eller 400 kroner. Og det gør han med et smil. Når han rejser 30.000 kroner, 40.000 kroner, kun på grund af rejse. Og lad være med at spørge, hvor mange penge han bruger ned under rejsen. Men når det gælder for at betale til de folk, så siger han, wallah, jeg betaler det jeg kan. Men husk, ma naqasa malun min sadaqa. Det er penge du betaler til Allah. Allah fordobler det. Allah giver mere. Og Allah subhanahu wa ta'ala skal nok give det du skal. Søster, Muhammad sallallahu alaihi wasallam har opfordret kvinder, at de skal betale sadaqa. Og det sagde han, ja ma'shar an-nisa, tasaddaqn. Og kvinder, betal sadaqa.
Så sagde kvinderne, hvorfor? Fordi I laver kufur på jeres mænd. I har været imod jeres mænd. I har skadet jeres mænd. Rens jer selv med sadaqa. Det er den måde, som vil gøre, at Allahs fred bliver slukket på den her måde. Og så siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ غَضَبَ الرَّبِّ. Sadaqa slukker Allahs fred. Og inshallah i dag, vi vil gerne samle nogle penge til nogle brødre, inshallah, og søstre. Vi vil samle penge til de færdige, bi'idhnillahi ta'ala. Det gælder både søstre derinde, og det gælder også brødre her. Så efter salat al-maghrib, så jeg håber ikke I stikker af. Så hvis der er nogen, der har lyst og så videre, så vil vi samle både den her uge og næste uge, inshallah. Så dem, som ikke husker det nu, de husker det næste uge. Hvad tid er salat? Luksus, og vi skal vente 10 minutter, vi har masser af tid. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger, Sinfani min ahli nar, lam arahuma. Der er 2 slags af ildens folk, som jeg ikke har set endnu. Qawmun ma'hum siyab, flok, som de har piske. Ka'adnab al-baqar, ligesom hælene af køerne. Yadribuna biha nas, de pisker folket med den. Wa nisa, og kvinder. Kasiyatun ariyat, de er nøgne, men dækkende. Ma'ilatin mumilat, når de går, de frækker med hoften. Ru'usahun, deres hår, deres hoveder, hvordan den er opsat, ka asnimatil bukhtil ma'ila, ligesom bukle af kamel. La yadkhulna al-jannah, de kommer ikke ind til Jannah. Wala yajidna rihaha, og de vil ikke dufte til den. Wa inna rihaha la yujad min misirati kada wa kada, og duften af Jannah vil kunne være på den afstand af den afstand. 2 slags mennesker, som Muhammad ikke har set. Og det er en del af hans profeti, hvor Muhammad fortæller om noget, som han ikke har set, fordi han har fået det af Allah. Og så siger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den ene gruppe er nogle folk, som pisker folk og tvinger folk, og den anden er kvinder. Hvor de her mennesker, de har et udseende, hvor han siger, de er nøgne og dækkende samtidig. Ligesom nu, kvinder som render rundt i bukser og t-shirt, og de tager den der Yahudi hijab, I kender den der ishar, den der som sidder stram, og så laver de deres bukle op, og så siger de, der er 2 holdninger, sheikh. Der er ikke 2 holdninger. Der er kun 1 holdninger. Og lad være med at lege og fortælle mig din ene sheikh. Kom med hvem som helst. Og lige meget hvem der eksisterer på hele verden, der siger, at kvinder må gerne opsætte deres hår sådan der, han lyver på vegne af Allah. Og dem som siger, du må gerne sætte det lidt højere op, og alt det der din holdning, han lyver på vegne af Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisen er klar. I skal vide en ting, og det der, det skal I huske. La yu'khadhu kalamu ahad. Man må ikke acceptere et eller andet holdning af nogen, medmindre holdning er tilføjet med ayah eller hadis, eller forståelse af sahaba. Og den skal være bygget på bevis. Og beviset behøver ikke være direkte illustreret, må gerne være indirekte illustreret. Men vi, som regel, når vi hører bare navnene, så står vi bare og siger, khalas, så er det tilladt. Nej. Og når der er en tekst, det betyder en ayah, en hadis, og så kommer 50 ulama, som siger en fatwa, og hadisen er klar og sahih, så tager vi deres fatawa, vi sætter den på vores hoved i form af respekt, og vi parkerer den til side, og så tager vi hadisen og siger, det er den, der overkommer. Og alle ulama er enige om en ting. In sahha al-hadith, fahuwa madhabi. Når hadisen er korrekt, så er det min madhab. Desværre nu, vi lever i en tid, hvor folk tilbeder Allah bil-rijal. Yani de vil gerne tilbede Allah i henhold til, hvad mændene siger.
Og det der, det er forkert. Man skal holde sig til ayah, og man skal holde sig til hadith, og man skal holde sig til forståelse af disse to. Bi'idhnillahi ta'ala. Vi fortsætter inshallah efter salat. Assalamu alaikum wa rahmatullah.